Kan du se mig, Elsa? Goddag. Det ved du, klar. Ved du noget om det, Katja? Jeg ved ikke noget om det. Nej. Nå. Jeg stemmer for det, den der store pels. Men der er ikke noget med den. Nej, det er den, der er der. Jeg synes, den er ganske flot. Den er der fint. Og i øjeblikket smager, når det kommer ned, så er den. Er du sikker, Katja? Jamen, jeg er sikker. Ja. Nej, altså, du... Ja, nu kan du se, om du er sikker.